Jeg er parterapeut og har været det rigtig mange år. Mere end 27 faktisk. Og det, der er gennemgående i alle de udfordringer, eller i de udfordringer, alle parforhold har, er kommunikation. Misforståelser. Man taler egentlig på en måde to forskellige sprog. Det er ligesom, hvis, man, hvis den ene part taler spansk, og den anden part taler russisk, jamen altså, så forstår de ikke hinanden. Jeg havde for eksempel en oplevelse, hvor at jeg skulle bede en svensker om en papkasse. Og så siger jeg så til ham, må jeg bede om en kasse? Jo, vist jo, siger han, og så giver han en plastikpose. Og så siger han, lige op, jeg bad om en kasse. Jo, de har fået en kasse, siger han så. Og det viser så, at på svensk, der hedder, i hvert fald over i Skåne, der er en kasse, det er sådan en pose, en plastikpose. Så vi kan komme frygtelig galt af sted, når vi misforstår hinanden med de bedste hensigter. Vi har de bedste intentioner, og så bliver vi misforstået og misforstår. Så det er egentlig, man kan sige, hvis den ene snakker spansk, og den anden snakker russisk, så skal de egentlig lære at snakke engelsk. Det, så er de i øjenhøjde med hinanden. Det er ikke noget med, at den ene skal lære at snakke spansk, eller den anden skal lære at snakke russisk. Nej, hvis de nu finder et fælles sprog, ikke? Eller som danskere og svenskere, det kunne også godt være, at jeg skal bare forstå, at kasser, det betyder pose, og svenskeren skal lære, at uge, det betyder vikker. Ikke? Det kan man også godt gøre, når de er så tæt på hinanden. Men i mange tilfælde, så er der så langt imellem parterne, at det er ligesom kinesisk og portugisisk. Ikke? Så det, jeg egentlig hjælper folk med, det er et helt nyt sprog, som jeg har valgt at kalde selvansvarlig. Og hvordan lyder selvansvarlig? Jeg kan først fortælle, hvordan det ikke lyder. Du er også. Du sagde, at vi skulle gå til højre. Og så siger den anden, nej, det sagde jeg ikke. Jeg sagde, at vi skulle gå til venstre. Du hørte forkert. Det er ikke selvansvarlig. Nej, selvansvarlig. Sproget selvansvarlig, som er skidesvært. Lige så svært som at lære at snakke kinesisk. Det siger jeg. Selvansvarlig lyder sådan her. Jeg sagde, at vi skulle gå til højre. Jeg følte, at det var grænseoverskridende. Jeg oplevede, at det er der ikke nogen, der kan anfægte. Hvis jeg siger, at jeg synes, det er for varmt, så kan folk ikke sige til mig, nej, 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 du tager fuldkommen fejl, Michael. Du synes, det er for koldt. Sådan er det ikke. Så det er med at tale ud fra sig selv og vide, at det her, det er min følelse. Det er sådan her, det er for mig. Jeg hørte lige, at der var et ægtepar. Hun var dansker, han var græker. Og de har et barn sammen, de har lige fået barn sammen. Og der sker et eller andet, at barnevognen den er ved at falde eller noget. Manden kører med barnevognen. Og konen, den danske kone, hun bliver enormt forskrækket og siger, hvad sker der? Og han siger ingenting. Og hun siger igen, hvad sker der? Hvad sker der? Og han holder sin mund. Og hun bliver rasende, frustreret, ked af det. Og han siger, jamen, der skete ikke noget, så derfor sagde jeg ikke noget. Og hun siger, hvordan søren skulle jeg vide det, når du ikke siger noget? Det er to forskellige kulturer, vi har her, ikke også? Og det er jo ret tydeligt at se, men ofte så er det to forskellige køn, der skaber problemerne. Folk, der kommer fra den samme bydel og den samme baggrund og samme opvækst osv., kan snakke to vidt forskellige sprog. Men når man lærer hos mig at snakke selvansvarlig, så tager man ansvar for, at det her det er mine følelser. Jeg skal nok respektere dine følelser, jeg skal nok anerkende dine følelser, jeg skal nok tage hensyn til dine følelser. Men jeg kan aldrig, aldrig nogensinde tage ansvar for dine følelser. Hvis du synes, det er for koldt derinde, det skal jeg ikke tage ansvar for. Jeg vil gerne sørge for at åbne for varmen. Men at du føler krænkelse eller grænseoverskridelse eller noget som helst, det må du selv rode med. Jeg skal nok være diplomatisk og venlig og gøre, hvad jeg kan, for at du har det så godt som muligt. Men jeg kan aldrig, aldrig, aldrig nogensinde tage ansvar for dine følelser. Det kan jeg ikke. Og jeg kan ikke føle det samme som dig. Jeg kan være empatisk. Jeg kan sådan mærke, at det må være forfærdeligt at mærke den sorg, eller den smerte, eller den vrede. Men jeg kan aldrig føle det samme som dig. Og det er der, hvor mange mennesker de går galt i byen. Hvis du ikke kan føle det samme som mig, så elsker du mig ikke. Helt forkert. Det kan ikke blive mere forkert. Ikke? Altså, følelser, det er en underlig størrelse. Det er noget, der foregår ind i dig. Det er en kemi, det er biokemi, det er bioelektricitet, det er biomagnetisme, der foregår ind i dig. Og hvis du bliver forelsket,
Og så føler du, den anden måtte også være forelsket. Nej, nej, det er din private følelse. Ikke? Og det er der, hvor det er vigtigt at kunne tale selvansvarligt. Skal sige, jeg har det sådan her. Jeg føler det på den her måde her. Sådan er det altså for mig. Og det tager jeg ansvar for. Og hvis jeg dummer mig, så vil jeg gerne undskylde. Hvis jeg har grænseoverskredet, så vil jeg gerne gøre det godt igen. Men jeg har gjort det så godt, jeg kunne. Og så kunne forklare det, således at det kunne blive forstået af den anden. Ikke? Det er ikke nok, jeg bare fortæller, og så tænker jeg så. Ej, hvor gjorde jeg det godt. Det var så tydeligt. Hvis det kun er i min verden, det er tydeligt. Og den anden ikke har forstået det, eller forstået det fuldkommen anderledes. Så har vi altså et problem. Og det er derfor, det er vigtigt at lære det her nye sprog selvansvarligt. Og det er som sagt, som jeg nævnte indledningsvis, det er svært. Det er skidesvært. Fordi følelserne spiller os et pus. Vi tror, vi er vores følelser. Vi tror, at verden er som den, vi føler, den er. Og det er den altså ikke. Det, jeg oplever, det er en totalt subjektiv størrelse. Ikke? Og ved at vi kommunikerer med hinanden og lærer hinanden at kende. Jeg giver et eksempel. Der er en fotograf, jeg kan huske i min barndom. Man kan måske huske ham. Han havde en filmserie om USA, om Amerika og nogle billeder derover. Han var temmelig venstreorienteret og meget sådan humanitær og så videre dengang. Jeg har senere mødt ham. Og det, jeg blev så forbavs over, var, han var faldet fuldkommen på halen for Ku Klux Klan. Altså han sagde, at det er jo rare mennesker, og de er omgængelige og så videre. Jeg tænkte, det er løgn. Men det var, fordi han havde lært dem at kende på et andet plan. Ikke fordi han var blevet racistisk, eller synes, at det var i orden at lynche sorte mennesker og sådan noget. Men han havde bare fået et andet indtryk af den. Udelukkende, fordi han havde lært dem at kende på en ny måde. Og det fortæller mig, at alle mennesker kan få det godt med hinanden, hvis vi bare forstår hinanden. Altså på dybere plan, så det giver mening. Ikke? Så al den ufred, der er i verden, og imellem parerne, i parforholdet, og i virksomhederne, og i skoler, og alle mulige steder, handler i bund og grund om misforståelser. Og misopfattelser. Så tænk, hvis vi kunne lære et nyt sprog. Et fælles sprog. Selvansvarlig. Jeg tager ansvar for mig selv. Og jeg tager hensyn til dig. Jeg elsker dig. Men du tager ansvar for dig. Og jeg tager ansvar for mig. Tænk, hvis vi kunne komme derhen. Og det er det, jeg arbejder med. I min lille klinik som parterapeut. Og har ret stor succes med det. Så, held og lykke med at lære selvansvarlig.